Blød landing for 2023, ja, det er det dominerende tema i øjeblikket. Selvom vi har set de kraftigste pengepolitiske stramninger i mands minde, så holder de vestlige økonomier altså hovedet over vandet. Arbejdsmarkedet det ser stærkt ud, forbruget det er okay, og aktiemarkederne ja, de har altså lagt den værste recessionsfrygt bag sig. Personligt ja, der må jeg indrømme, at jeg ikke havde forventet at skulle stå og sige det her i august måned 2023. For da vi startede året, ja, så det faktisk rigtig sort ud, og jeg ville have lyttet som en jubeloptimist, hvis jeg havde stået og forudsagt det opsving, som vi har været vidne til. Så hvor står vi nu? For det første, ja, så forventer vi, at den amerikanske centralbank, den går på hold. Vi skal altså ikke se flere rentestigninger herfra. Vi forventer også, at den europæiske centralbank, altså det vi kalder ECB, ja, de hæver renten en gang til, før de også går på pause. Økonomisk set, ja, så ser vi altså stadigvæk et stærkt arbejdsmarked, og de seneste amerikanske inflationstal, de indikerer, at inflationsspøgelset, det er blevet jaget på flugt. For at være lidt teknisk, så viser de to sidste inflationstal fra USA, at kerneinflationen, det er altså hvor man renser for energi og for fødevare, nu er tæt på at køre med en kadence, der er tæt på det niveau, som er Feds officielle målsætning. Så hvad betyder alt det her for de finansielle markeder? Ja, hvis de økonomiske data bliver ved med at vise en solid vækst i økonomien, ja, så forventer vi, at aktier vil fortsætte med at stige. Stigningerne, det kan jeg godt love, de kommer altså ikke til at blive lige så voldsomme som dem, vi har set over de sidste 6 måneder. Forklaringen, den er helt enkelt, at yderligere fremgang herfra, ja, det skal drives af indtjeningssystematerne. Det kan ikke længere bare drives af, at investorerne lægger recessionsfrygten fra sig. Samlet set, så kan vi vist godt love, at vi går nogle interessante måneder i møde. Indtil videre, så tegner de dog til at blive relativt positive. Og så må vi bare håbe, at økonomerne, de har mere ret i deres forudsigelser nu, end hvad de havde i starten af 2023.